Forgiftet af lightprodukter. Kan man blive forgiftet af at spise lightprodukter? Det er en sygdomsudtalelse fra Bent Lykke Christensen, som jeg gerne vil læse op nu her for jer. Forgiftet af lightfødevarer. Kan man blive forgiftet af at spise lightprodukter? Ja, det kan tyde på det. Hvis lightprodukterne er søde med sødestoffet aspartam, som fremstilles af kemivirksomheden Monsanto, man kan undre sig over, at dette sødemiddel nogensinde er blevet godkendt. Men hvis man har penge nok, er der meget, som kan lade sig gøre. Nu kan jeg jo kun stå inden for mine egne oplevelser, men det ser ud til, at der er rigtig mange, som har bivirkninger eller er blevet syge af at indtage sødemiddel aspartam. Jeg opdagede det ved en tilfældighed, at det kunne være søde produkter aspartam, som kunne være årsagen til mine egne bivirkninger, som jeg har haft i årevis. I et indlæg på internettet læste jeg om kridtbanditterne, som går rundt på gader og stræder og tegner med kridt og advarer befolkningen mod forskellige ting, blandt andet om bivirkninger fra sødemidlet aspartam. Jeg opdager til min forskrækkelse, at det er i det tyggegummi, som jeg spiser. Sodavand og meget mere. I 3 uger har jeg nu undgået aspartam, og jeg må sige, at jeg føler mig som et helt nyt menneske. Mine bivirkninger nummer 1. Jeg har gennem mange år døjet med røde plamager på huden, som kommer og går, og samtidig kløen overalt på kroppen. 2. Små byller under huden, som kommer og går sammen med de røde plamager og samtidig kløen. 3. Jeg har i mange år haft det med min læge, en fedtknude i venstre bryst på størrelse med et kirsebær. 4. Mere eller mindre konstant diarré. 5. Svimmelhed. 6. Flimmeren på øjnene. Jeg havde ofte et smalt bånd hen over begge øjne. Det flimrede ligesom et fjernsyn, der var ude af stilling, der var meget irriterende. Nu efter 3 uger er det hele forsvundet. Lidt utroligt, men sandt. Der kommer aldrig aspartam inden for dørene her mere, det er sikkert. Jeg har snakket med nogen, som mener, at jeg har haft aspartamforgiftning. Mange mener, at der er mange flere bivirkninger. Kræft, demens, diarré, slagtilfælde, sklerose, Parkinsons og meget mere. Jeg ved det ikke. Kun et kan jeg sige. Hvis man har nogle af overnævnte symptomer, kunne det være værd at prøve at undgå produkter, som indeholder aspartam. For kemi- og medicinalindustrien er der rigtig mange penge på spil. Det er jo rigtig smart, hvis kemiindustrien først kan sælge produkter, som gør for os syge. Og derefter medicinalindustriens produkter, som kan helbrede os. Hvorfor skal der puttes kemiprodukter i vores fødevarer, som ingen kender langtidsvirkningerne af? Jeg har for øvrigt noget nyt også. Jeg har tidligere døjet rigtig meget med allergi, især her om foråret. Siden jeg holdt op med aspartam og har fået en del flere kemier ud af fødevarene ved at købe økologisk, har jeg heller ikke set det nu for andet år i træk. Og her kan I se nogle fotos af hans byller og udslæt på armene. Og abonner gerne her på kanalen, hvis du gerne vil se flere af mine aspartam-videoer, som jeg laver hver uge her på YouTube-kanalen. Du kan også læse mere ind på aspartam.dk, og der er også flere sygdomshistorier inde på hjemmesiden. Men del gerne videoen. Vi ses i næste video.